Tror du? Ja, for Jeg har tagget dig ind til flere gange. Altså, jeg bliver tagget, når folk har kommenteret. Jeg skal ned og hente øl, ikke også? Og jeg har sagt, at jeg er for fuld til at gå på trappen. Men Mads, han siger, jeg skal. Og så falder jeg nok, og så brækker jeg halsen, og så bliver det her uploadet på Facebook som det sidste på min profil. Nej, okay, det gik fint her. Der er 6 trin mere, ikke? Går rigtig fint. Jeg holder bare op mod væggen, ikke? Nu skal jeg finde køleskabet. Gud, der er kun real. Nej, der er parallerne her. Tag dem. Puh. Hvor mange kan vi måtte drikke? Ej, jeg tager 4 med op, fordi jeg er 5 tilbage, og Morten har lige fået en læf. Okay. Prøv nu. Op for satan! Poilaner Weissbühl. Så. Sådan. This is what I'm facing. Fik I det? Psst. Ja, jeg ved ikke, hvad der sker nu. Prøv det igen. This is what I'm facing. Okay. Jeg overlevede. Det er godt. Det er vi glade for.